på Nørrebro, KTS, Københavns Teknisk Skole. Ja. Det er en tømmerne holder til, ikke? Tømmerne, alle byggefagene er derinde stort set. Ja. Der har I også malere, ikke? Der har vi også malere, ja. Grundforløb. Kan du fortælle, hvad det er, du sidder og laver der? Trækker stregerne op med kalk. Ja. Som er blevet tilsat kasein. Det er et kunstigt mælkeprodukt. Ja. For det binder, og så ikke det smitter af. Det er en anelse tyndere af det. Man kan også godt bruge mælk, hvis det er det. Ja. Man kommer i kalk i, ikke? Og så er det ellers bare at trække stregerne op. Murstenene har fået noget lasur, en rød lasur. Ja. Så ja, så skal det bare se pænt ud. Hvor mange gange skal det have? Vi skal bare have den her ene gang. Det burde være nok med en gang. Ja. Så er bare sådan, at løber et par gange. Så holder det vel 4-5 år. Den du ligger og trækker stregerne af, det svarer den til vores stregtrækkerlineal? Ja, ja. Så det er der bare lidt luft bag. Lidt mere luft. Ja. Og så er det den samme pensel. Ja. Og sin olie, og så stod man og håndrev farverne. Ja. Og det gjorde man for at få pigmentet ned i størrelse, og for at få olien helt ind i pigmentet, og for at lave en homogen malingsfilm. Så kom valsen, og der fandt man ud af, at der tager man sgu bare og blander pigment og olie sammen. Og det giver sådan en ret grov konsistens, som du ser her. Ja. Og det smider vi så i maskinen. Næsten. Så det er bare pigmenter og linjeolie, du har smidt ned i der? Ja, det er det. Og det er meget grov, kan du se her, og tørt. Men det kommer igennem maskinen, hvor det så bliver findelt, men også fyldt med olie helt ind i kernen. Det er det, der, lige præcis det, at den får olie ind i sig selv, og den bliver fin. Det gør, at den holder frygtelig lang tid på en malet overflade. Hvis ikke man gør det her, man bare rører farven op, det er der nogen, der vælger at gøre, så vil du have nogle pigmentklumper, som kraver ud over malingsfilmen. Og de er vel at mærke selvfølgelig pakket ind i olie i overfladen. Men solen, den nedbryder hurtigt den olie. Og så står pigmentet blottet, og så kan det suge vand, og så får det sgu frost, og så ryger det. Ja. Og så er malingsfilmen ligesom præpareret. Ja. Det giver også god mening. Så får det lige tur igennem her. Og så havde det den rette konsistens til bare at tilsætte, til at tilsætte mere linjeolie, så den får præcis, så den kommer op med maling. rigtig viskositet. Du ved maling, kan jeg høre. Du maler med linjeolie selv måske? Nej, jeg er faglærer. Nå, du lærer? Ja. Prøv at dufte en gang. Ja, ja. Tættere på. Ja, så kan man lige den der. Jeg kan kende alle folk. Jeg er bare lærer. Så er det bare derhen. Det er da ret godt gået, hva'? Er total amatør. Ja. Ja. Så vi hånden og sætte ned, og så kører den. Herinde der kan man se, at loftet det er bare brædder, der er malet med linjeoliemaling. Og herinde ved siden af, der har de lavet noget, der hedder opspændt pap. Det ser sådan her ud. Og det er rigtig, rigtig flot. I kan godt fornemme glansen her, og den her overflade.
Ja, jeg går lidt væk. Hvad består det så af? Hus. Ja. Det er vand. Det er kun fordi den der, vi bruger, den er ret fed. Og så kan jeg bare frugt direkte fra opgang. Ja. Mikkel har sagt, der kommer noget. Vi har noget ude på vores egen marker herude. Nu er vi bare herinde og besøger os i dag. Fordi vi har det her håndværksdag.